User disconnected from your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User in your channel timed out. User joined your channel. User joined your channel.
Hallo? Hallo. Ich finde gar nicht den Grand Bild in der. Die in den Export Pena. Oh, das ist ein fucking cheap Cast, man. Fucking 2000, man. Lord to be. We're killing gun. We're having gun. Ich liebe paar Wichten, ha. Ich komm mir umpo. Skars, komm mir umpo. Ey, der Umpamer, man, der ist ein Storgan. Der ist auch Umpamer. Wie wirst du? Ich kann Gott husken. Ja, da kannst du Gott husken. Weil ich ein Vieh Go-Kart. Oh, die fangen sich an. Der denn, ha? Ja, der ist ein Lordegon, man. Cheapers. Den wäre Rebell. Ja, ja, selber Rebell. Ja, ich will ja. Oh, shit. Ja, okay, ich kann sie dann, ha? Sie haben eine ordentliche Lordform. Oder hvordan der lort gun? Ja, jeg skal have 260 kv. What the fuck, det er sgu da fucking meget. Ja. Yeah. Giv ikke 250 for sådan noget lort. Lort, det er fucking bedre end dit lort. Okay, tør du tage en skydekamp om det? Må jeg se din? Jeg rammer meget på dig, skal vi ved? Ja, det er sådan noget værd lort det der, men ja, det er sådan noget... Den koster måske kun 100 kv alligevel, men Ja, 100 kv, det fandme da heller ikke nemt. Din vermin, den koster kun 125, mand. Hvad? Din vermin der. Ja, det er sgu da ikke min, vel? Jeg har stjålet den, skal du sige. Koster 125, det er en fucking... Ja, jeg har stjålet den, din mand. Det er håndpistol, din kejle. Jeg har stjålet den, det er ligesom ikke min, vel? Toolkit? Jamen, jeg er på 60%. Åh, ja, okay, rip. Nu er det stak. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. User left your channel.
User joined your channel. User joined your channel. Kør videre! User left your channel. User left your channel. Obama, det er Hans, for helvede. Stop, Hans. Ud af bilen, Hans. Hey, Obama, for helvede. Hans, ud af bilen, med dig. User joined your Hans, channel. Hans, ud. Men jeg ved ikke. Hans, ud. Du får 3 sekunder, Hans. Cool, Hans. Jeg har ikke lyst til at skyde dig, Hans. Okay, jeg skal nok gøre det, undskyld. 1. Ja. Var du heldig? Rip. Så vil jeg lige ned. Så har vi lige en sting. Så binder vi om lige. Yes, super. Ja, den tager jeg. Jeg tager hans gun. Nej, du får min. Okay. Ja, det er det vist, gun, det er en rebel-gun, det her er det ikke, Hans. Har du ikke rebel? Nej, det har jeg ikke. Må jeg også få en pistol? Nej, det skal lige gå væk her. Hans, okay. Nu trykker jeg lige på din nøgle her. Der kommer en til. Kør videre! Hans, jeg slipper dig fri, og så giver du mig nøglen til din bil. Må jeg spørge om noget? Giv mig nøglen til din bil nu. Må jeg godt få min bandage igen? Giv mig nøglen til din bil, Hans. Okay. Vent lige, Jeg tager nøglen til din bil her. Ja, nu skal jeg bare lige, her. Wow. Jeg har lige taget nøglen til din bil. Ja, må jeg godt snart få dem tilbage igen? Har du en skøn og sådan noget? Okay, Hans, nu skal du høre. Det er ikke for at være ond mod dig, men jeg kan sgu godt lide dig, så du får sgu din gun tilbage. Nej, nu holder du. Jo, han er sgu flink. Ja, okay. Du har ikke taget noget fra ham, vel? Nej. Eller jo, Kom lige og giv ham det. Fordi han er en flink person. Tak, homie. Det var bare lige, fordi vi lige skulle tjekke. Vi er rutinet. Vi mangler en gun, jo. Jamen, vi finder en anden en. Hans, han er en flink person. Ja, okay. Må jeg spørge jer om noget? Ja. Må jeg godt få noget af min bandage? Bare 2 af dem eller sådan noget? Ja, det må du gerne. Værsgo. Hans, undskyld, ja. Men... Nej, det gør jeg sgu ikke noget. Okay, du kunne ikke holde den, Kasper. Nej, jeg... Det er fordi, jeg lige skal smide det her ind i bilen. Sådan der, prøv at give mig dem nu. Prøv at give mig dem nu. Jamen, vi ses. User joined your channel. Vi ses, drenge. Jeg går lige herover. Må jeg få dem nu? Værsgo. Tak for det. Vi ses. Vi ses. Ja. User joined your channel. Så skal du tjene sådan nogle money. Hvad får du i den der bil?
Det er et godt spørgsmål. Jeg har kørt den der, du har der. Hvad capacity er den der? Den der har kun 35, den om bag mig. Så den kan holde sådan cirka 5 stykker. Så jeg tjener måske 100k på den. User joined your du tjener 210 eller sådan noget. Jeg ved i hvert fald for 15 pure pills, der får du 97.900 eller andet. Og du kan have du får 33, og jeg har 15. Så. Min bil, den kan så også næsten køre trippelt så stærkt som din. Har du robbet masser af folk, så det går kortere tid for dig eller sådan homie, har du processing? Hvad? Har du processing? Nej, har du? Nej, jeg køber det bare. Det koster sådan, for 10 stykker koster det $500. Ja, det er præcis. Men jeg er lige blevet robbet, så jeg har ikke mine penge. Nå, røde de der? Ja. Hvad med dig? Har du penge? Jeg kører bare ned i byen og henter dem. Eller, nej, jeg henter dem faktisk ved lufthavnen. Hvad? Du kan hvad fanden er det, der hedder? Du kan der er en ATM nede ved lufthavnen, lige der, hvor du skal køre over på det der border der. Så der henter jeg bare penge. Hvor? Wow. Jeg følger bare efter dig, okay? User joined your channel. Okay. User og, left your channel. Hvis du kigger op ved lufthavnen, så ligger der en ATM sådan. Skal vi køre sammen, eller vil du gerne køre alene? User left your channel. Min bil, den kører om dit hurtigere end dig. Eller end dit, men du kan bare hente pengene i byen, hvis der er. Ja. Jamen, vi ses, homie. Okay, ja, ses så. Jeg kan lige give dig mit nummer her. Så kan jeg eventuelt lige skrive til dig, hvis der er. Hvis der står. Ja, her er mit nummer også. Mange tak. Vi snakkes. Ja, vi snakkes. User left your channel. Hvor kan den hen ad?
User left your channel. User disconnected from your channel. It's not even close, fuck me. Disable the pop-ups because those are too spicy for me, and we'll do a $25 bet on the Empire coin, and we'll back this up with a nice $75 bet on the Terrorist coin. Hopefully we can win one of the two, and if it rolls CT, I think it's time we just jump out the window. So hopefully it rolls the T-side or the Empire coin. Please be- I mean, you know, that was the best possible option if it wanted to trigger me, you know. You have the Empire coin here, you got the Terrorist side coin there, you know, you have a possibility of winning almost both coins, so you're feeling pretty good, and it rolls CT. User left your channel. On Terrorist. Please, Gaben. I know, Gaben, you don't know the site, but I know you have the power. This is bad. User disconnected from 25 miles. I'm an insane shit. Could be. That's how you 20 on and come back. Please be fucking. And count is as you result in $20 if you win. Yes, dude! Let's go. Let's go. Homie, så du politiet, var der? Nej, har du set dem? Politiet de fulgte efter Kim. Ikke Kim. Han der Obama der. Obama? Hvorfor Obama? Hvad havde han gjort? De kørte alt for stærkt, plus de havde jo også røde nogen. Plus så havde de Obama, var det dem, der har Wallers? Ja. Var det? Ja. Lololol. Nå, men jeg vil smule, vi snakkes. Jeg vil snakkes. Shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore.
He's just not right for you. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop, I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Can you say you'd like me to? I just wanna give you the loving that you're missing, baby. Just to wake up with you will be everything I need, and this could be so different. Tell me what you want to do. Cause I know I can treat you better than he can, and any girl like you deserves a gentleman. You better than he can, and any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted ground when you should be with me instead? I know I can treat you better. User joined your channel. If I could go back in time, give you every piece of my heart, I promise, girl, I give you all of my love. I can't give up, no, I won't stop until you come back home. You just gotta believe me, baby. They say that you don't know what you got till it's gone. Is it too late for me to try to clean up the mess that I made? Never thought that I'd be the one left hurting. I got hurt from playing my game. Drama on his baby just to prove your worth. Please just tell me that you take me back.
User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. Der svæver der ingen dæmmer uden dig. Klubben var god, men nu er det suppesteg. Der er ingen drinks til mig uden min is. For du forsvandt på under side, sammen med hende heller op sine. Jeg så dig aldrig. Du lavede en hoodie på mig. Ja, du forsvandt på under side, sammen med hende heller op sine. Jeg så dig aldrig. Jeg får du lavet en hoodie. Så hvor er du, bro? Du er på Nørrebro eller på Vesterbro. Har prøvet at finde dig på lange, bro. Så bare fortæl mig, hvor er du, bro? Bro. Så hvor er du, bro? Du er på Amagerbro, måske på Østerbro. Du kan få dudum til sushi rolls. Så bare fortæl mig, hvor er du, bro? Bro. Tingene er ikke som de var engang. Nu føles sommeren uendelig lang. For uden dig er der ikke noget smart. Uden dig er det ordentligt start. Jeg svæver dig ingen dæmmer uden dig. Klubben var god, men nu er det suppesteg. Der er ingen drinks til mig uden min is, bro. For du forsvandt på under side, sammen med hende her og råb sine. Jeg så dig aldrig. Du lavede en hoodie på mig. Ja, du forsvandt på under side, sammen med hende her og råb sine. Jeg så dig aldrig. Jeg får du lavet en hoodie. Så hvor er du, bro? Du er på Nørrebro eller på Vesterbro. Har prøvet at finde dig på lange, bro. Så bare fortæl mig, hvor er du, bro? Bro. Så hvor er du, bro? Du er på Amagerbro, måske på Østerbro. Du kan få dudum til sushi rolls. Så bare fortæl mig, hvor er du, bro? Bro. Danmark vil I hjælpe med at finde ham. Jeg mangler min bro, føler mig ensom. Måske de tager til Holsted, bro. Har købt en gård en ko. Så hvis I pludselig finder ham, så fortæl ham, han har glemt mig i København. For resten Kasper er hans navn. The Ghost. Du er på Nørrebro eller på Vesterbro eller på Amagerbro eller på Langebro. Har spurgt min lille bro, om han har set min bro. Er det sin ho? User joined your channel. User left your channel. If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? Trust me when you're jumping from the heights. Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. But it's all. Oh,
testify, screaming the holy light. You bring me back to life. It's all in the name of love. In the name of love. Name of love. In the name of love. Name of love. In the name of Topsify Danmark er de bedste playlister samlet et sted. Playlisten Ny Musik opdateres hver dag med de helt nye tracks. Følg Topsify Ny Musik, så har du altid de nyeste tracks med Dua Lipa, Mul og Faustix featuring Barbara Muleko. Hey, det er Anker Stjerne. Min nye EP Rapper er på gaden nu, og du kan streame hele pladen her på Spotify. Du finder 6 splinter nye sange, inklusive min første single, Alle Vores Helte, der er på din radio nu. Jeg kunne kun se min egen skyggen med ryggen, men de User joined your channel. Det er fredag. Det er fredag. Ja, yeah, det er fredag. Det er lige blevet weekend. Men gud, der er varmt, så hvorfor skulle jeg blive hjem? I ved, hvordan det går nu ned. I ved, hvordan det går fredag. Det er lige blevet weekend. Men gud, der er varmt, så hvorfor skulle jeg blive hjem? Fredag der på menuen, jeg griber bare telefonen og ringer til O'Connor. Bestiller tid, men nigger ligger det ned. Fresh cut, nye fade, ingen drama, vi rammer. Gældet op i vejret, tilbage mod O'Connor. Helt fresh gear, så du ved, at jeg klammer. Ung, smuk dame, big booty, så den larmer. Rammer grillhouse op en dudu med shawarma. Åbner lige min fax, så er det tilbage til min varme. Hurtig ud af døren, tæller ned mod de andre. Det er fredag, og ja, vi brænder varm. Vi står ud og rammer byen, at den brænder. Det er lige blevet weekend. Men gud, der er varmt, så hvorfor skulle jeg blive hjem? I ved, hvordan det går ned. I ved, hvordan det går dag i dag. Det er lige blevet weekend. Men gud, der er varmt, så hvorfor skulle jeg blive hjem? I ved, hvordan det går ned. I ved, hvordan det går ned. Taler ind ad døren, ingen vagt at spørge. Fordi ved, vi skrider, smider 6 liter op på bordet. Ja, det er, hvad vi gør. Mine niggas, mine damer, de er godt humør. Holder det her motiveret, når vi ruller, lad det gøre. Glem bremsen, vi tager den over grænsen. Det limer, hvor langt ud vi kommer. Vi mister ikke balancen. Nej, nej. Har ikke så meget at sige. Hun kigger på mig. Undskyld. Søde smil, nigga. Hun vil spille der forbi. Holder mig så bil. Kan mærke, at shorty føler for mig. Jeg shorty kan mærke den gode energi. User joined your channel. Det er fredag. Og ja, vi brænder varm. Vi står ud og ramme byen. Lad den brænde sig. User left your channel. Men gud, der er varm. Så hvorfor skulle jeg blive hjem? User left your channel. I ved, hvordan det går ned. Det er lige blevet weekend. User left your channel. Så hvorfor skulle jeg blive hjem? User left your channel. I ved, hvordan det går ned. User left your channel. Det er lige blevet weekend. Men gud, der er varm, så hvorfor skulle jeg blive hjem? User left your channel. I ved, hvordan det går ned. User left your channel. I ved, hvordan det går ned. User left your channel. Hvorfor skulle jeg blive hjem? User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel.